gekommen? Det må man ikke. Nej. Vil du ikke sidde ned? Ja, ja. Ej, det er så uvirkelig endelig at møde dig. Ja, men her er du, og her er jeg. Da jeg skrev til dig første gang, var jeg bange for, at du skulle tænke, at jeg var en eller anden skør kælling. Men jeg er ikke skør. Jeg er bare forelsket. Ja, og hvem er ikke også en lille smule skør nu til dag, som jeg så må spørge? Jeg har læst alle dine breve flere gange. Ja, du kan virkelig noget med ord. Har du læst alle mine breve? Kan du lide min nye kjole? Jeg har købt den helt særligt til i dag. Normalt så går jeg slet ikke med kjole, men så var det, jeg tænkte, at hvis ikke man skulle have kjole på en dag som i dag, ja, så ved jeg snart ikke. Du siger ikke så meget. Det er okay. Jeg kan lide en mand, der er god til at lytte. Min søster fik et føl, da jeg sagde til hende, jeg skulle herhen i dag. Men hun forstår heller ikke vores kærlighed. Jeg tog der aldrig og mødte hinanden før, kan have det, som vi to har det. Jeg sagde til hende, vi skal giftes. Ja, så kaldte hun mig sindssyg. Bare fordi jeg vil giftes med en mand, jeg aldrig har mødt. Ja, altså, du sidder i fængsel. Men du er jo uskyldig. Jeg ved udmærket godt, du ikke har gjort de der ting ved hende, Tanja. Åh, Frank, vil du ikke godt sige noget? Hvad vil du have, jeg skal sige? Åh, din stemme. Er du skuffet over mig? Ja, altså i forhold til de billeder, jeg har sendt. Er det kjolen? Ja, du kan måske bedre lide en kvinde, der går med bukser. Nej. Nå, det er jeg glad for. Åh, Frank, det bliver så godt, når du kommer ud, så vi kan være sammen. Men jeg laver ikke mad. Eller, altså jeg kan lave en pastaret. Ja, det er italiensk. Jeg laver den sådan. Helt alle stentes. Åh, Frank, jeg elsker dig så højt. Må man egentlig gerne kysse hinanden herinde? Nej, nej. Nå. Det var jo det. Jeg er ellers en rigtig god kysser. Det har jeg fået at vide masser af gange. Eller altså, det tror jeg i hvert fald, jeg er ikke, Frank, fordi der har ikke været nogen før dig. Nå, ja. Åh, ja. Frank, men jeg elsker dig rigtig højt, ikke? Og jeg er sikker på, at du elsker mig lige så højt. Ja. Frank, jeg kommer snart og besøger dig igen, ikke? Så vi aldrig behøver at være fra hinanden. Det er den vej. Ja, det er så.